Hej Anders, vi skal også have lidt om kapitalfremskrivningsformler. For eksempel, vi tager lige QN, det kan jeg lige starte med. Det er slutbeløbet. Q0, det er begyndelsesbeløbet. R, det er renten. Og N, det er antal terminer, for eksempel år kunne det være. Til man eventuelt kunne bruge den her fremskrivning, kapitalfremskrivningsformel til, det er, hvis du sætter et beløb, lad os sige 500 kroner, ind på banken, og du får en rente til, lad os sige, 5 rente, og du lader det stå en 10 år, så efter de der 10 år vil du vide, hvor mange penge du har via den form. Ja, det er lidt det. Vi skulle lave øvelse 6, A og B. Hvor vi skulle tage de tre første opgaver og lægge til og trække fra. Første opgave det er, at vi skal lægge 20% til 350, og vi skal først have omskrevet vores rente, altså vores procenttal, til decimalt tal. Så vi ser det ind i en fremskrivningsfaktor, som hedder 1 plus rente. I det her tilfælde vil det så være 1 plus 0,2. Hvor vi så får resultatet, altså vores fremskrivningsfaktor, 1,2, som vi så ganger med startværdien, som vi har, som er 350, og så får vi slutværdien, som der er 420. Så skal vi også tage et eksempel, hvor vi trækker fra, hvor vi igen bruger fremskrivningsfaktoren 1 plus r, men i stedet for at det er plus, så trækker vi fra, og så skifter vi plus ud med et minus. Så det hedder 1 minus 0,2, og det bliver så lige med vores fremskrivningsfaktor, det bliver 0,8, hvor vi så igen ganger det med startværdien, som er 360, og så bliver det 280, som er vores slutværdi. Vi skal have omregnet følgende årlige renter til en månedlig rente, der selvskrives hver måned. Så i A'en, der har vi 14,1% på anno, og vi skal lave en fremskrivningsfaktor på den. Så det vil sige, at vores rente den skal laves om til decimaltal, og det bliver 0,141, det plusser vi med 1. Efterfølgende der skal vi have taget den 12. rod af vores fremskrivningsfaktor, for at finde ud af, hvad procenten giver per måned. Så går vi nu og siger, at det vi får per måned er 1,011 minus 1, det bliver 0,011, det gange vi 100%, og det bliver 1,1%. Det vil sige, at hver måned bliver der tilskrevet rente på 1,1%.